Vi skal læse fra Johannes Evangeliet kapitel 20 og fra vers 19 til 23. Om aftenen den samme dag, den første dag i ugen, mens disciplene holdt sig inde bag lukkede døre af frygt for jøderne, kom Jesus og stod midt i blandt dem og sagde, fred være med jer. Da han havde sagt det, viste han dem sine hænder og sin side. Disciplene blev glade, da de så Herren. Jesus sagde igen til dem, fred være med jer. Som faderen har udsendt mig, sender jeg også jer. Da han havde sagt det, blæste han ånde i dem og sagde, modtag Helligånden. Forlader I nogen deres synder, er de dem forladt. Nægter I at forlade nogen deres synder, er de ikke forladt. Lad os bede sammen. Kære gode Gud og far i himlen, tak for dit ord til os. Nu beder vi om, at du selv vil komme og være sammen med os. Far i himlen, vi er helt afhængige af, at du åbner ordet for os, og at du ved din ånd kommer og taler til os. Hvis ikke du gør det her, så er vores møje forgæves. Men vi beder om, at du selv vil komme og være her. Vi beder om, at du vil tale til hver enkelt af os. Gør det stille i os, Jesus, så vi kan høre, hvad du vil sige. Jesus, vi beder i dit navn. Amen. Jesus blev korsfæstet, døde og blev gravet fredag. Søndag morgen var nogle kvinder kommet ud til graven, fordi de ville salve Jesu lægeme. Men stenen var væltet fra graven, og Jesu lægeme var der ikke. En af kvinderne, Maria, løb hen til Simon og Johannes og fortalte dem, hvad de havde set og hvad der var sket, at graven var tom. Og Simon og Johannes, de skyndte sig at løbe ud til graven og opdagede og så, at det var sådan, som kvinderne fortalte. Og de løb tilbage igen, eller de gik hjem igen. Maria blev stående lidt uden for graven, og så var der en, der talte til hende. Hun troede, at det var havemanden først, men så da han sagde hendes navn, så opdagede hun, at det var Jesus. Og Jesus gav hende besked på, at hun skulle gå hen og fortælle disciplene, at han var opstået. Samme dag var der to andre disciple, som gik ud på landet. På vejen mødte de en mand, som tilsyneladende intet vidste om, hvad der var foregået i Jerusalem. De genkendte ham ikke. Men da det blev aften, og de nødte ham til at gå ind og overnatte sammen med dem, og da de så sad og spiste sammen, så opdagede de, at det var Jesus. Og i det samme blev han usynlig for dem. De skyndte sig tilbage til Jerusalem til de andre disciple, og så fortalte de, at de havde set Jesus. Og der kunne de andre disciple så fortælle, at Simon også havde set Jesus. Det er her teksten begynder, den vi læste. Disciplene var samlet bag lukkede døre af frygt for jøderne. De var bange. Det var ikke sådan, at disciplene ikke vidste, at det gamle testamente havde talt om, at Messias skulle opstå. Det var heller ikke sådan, at de ikke vidste, at Jesus selv havde fortalt om det. Det har han gjort flere gange. Selvom de altså vidste, hvad der var forudsagt i det gamle testamente, og selvom de også vidste fra pålidelig kilde, at der var nogen, der havde mødt Jesus, Maria, Simon, de to disciple, der var gået ud på landet, så var det ikke fred og glæde og frimodighed, der fyldte dem.
Det var stadigvæk frygt. Hos Lukas, parallelteksten til, til det sted her, der ser vi, at da Jesus så kommer og står hos dem, så bliver de bange og forfærdede, og de tror, at det var en ånd, der kom. Som jeg sagde, så kører jeg taxi en gang imellem. Og for et stykke tid siden, jeg har ikke kørt i den bil her, men en, der ligner. For et stykke tid siden, der snakkede jeg med en ung fyr en tidlig morgen i en taxa. Han har været i byen hele natten, og det kan godt være, at han har fået lidt at drikke, men han virker nu ikke specielt påvirket. Vi snakkede lidt om, hvor han skulle hen, og jeg var ikke helt klar over, hvor det var, han skulle af, så jeg undskyldte mig lidt med, at jeg var ny taxichauffør, jeg kørte kun som afløser og sådan noget der, og så ville han vide, hvad jeg så lavede, når jeg ikke kørte taxa. Og så sagde jeg, at jeg var evangelist i en kirke. Og så sagde han, jeg tror ikke på noget, sagde han, så det var ligesom hus forbi hos ham. Og så sagde jeg til ham, det tror jeg ikke på rigtigt. Alle mennesker tror på noget, sagde jeg. Og så sagde jeg til ham, måske er du ateist. Hvis du er det, så forestiller du dig sikkert, at den dag du dør, så er alting slut. Så er der ikke mere. Så er det hele bare overstået. Og jeg kunne se på ham, at det sikkert passede nogenlunde med det, som han forestillede sig. Og så sagde jeg til ham, det er jo den overbevisning, det er den tro, der styrer den måde, du lever på. Det er det, der bestemmer, hvordan du lever, sagde jeg. For hvis nu du havde troet, at der var noget efter døden, så ville du have levet dit liv anderledes. Så ville du have levet i overensstemmelse med det, du troede på. Det, der skete i den samtale, det var, at det lykkedes mig at afsløre for ham, at hans forestilling om, at han ikke troede på noget, det var ikke rigtigt. Han troede på noget, og det han troede på, det styrede hans liv. Og resten af turen i taxaen, det gik med, at han stillede mig spørgsmål til min tro, for nu var han blevet nysgerrig. Rigtig mange mennesker mener ikke, at de tror på noget, men det er overbevist om ikke er sandt. Alle mennesker tror på noget. Det er vi nødt til. Det interessante ved min samtale i taxaen er, at ham jeg talte med ikke mente, at han troede på noget, men så alligevel blev klar over, at det gjorde han. Han blev ikke bare klar over, at han troede på noget, men han begyndte også at forstå, at det han rent faktisk troede på, havde indflydelse på, hvordan han levede sit liv. Spørgsmålet om, hvad vi virkelig tror på, er ikke altid så let at finde ud af. Manden i taxaen der sagde, at han ikke troede på noget, men fandt ud af, at det gjorde han alligevel. Selv for os, der kalder os kristne og siger, at vi tror på Jesus, er det nogle gange i virkeligheden noget andet, vi tror på, og noget andet, der styrer vores liv. Jeg er ret sikker på, at hvis nu jeg spurgte ud over forsamlingen her, jer der er her i aften, så vil I sige, at jeg tror på Jesus. Men i praksis, så er det ofte noget andet, der styrer og bestemmer i vores liv. Hvordan vi lever vores liv. Det afslører sig i de prioriteringer, vi foretager os. Ikke mindst i det, der fylder i vores hjerte, eller afslører sig, siger jeg. Ofte er det vanskeligt for os selv at få øje på, for os selv at afsløre, hvad der i realiteten styrer vores liv, og hvad det er, der fylder vores hjerte. Vi ser symptomerne på det. Hvis vi spørger os selv, hvad er det, vi er bange for? Hvad er det, der bekymrer os? Så opdager vi nogle gange, at der er noget, der er galt. Vi opdager, at det, vi har tillid til, ja, det er måske ikke altid, at vi har tillid til Jesus, men der er noget andet, vi er bange for. Vi må spørge os selv, har jeg grund til frygt, hvis jeg er i Jesu hænder? Disciplerne, de holdt sig inde bag lukkede døre af frygt for jøderne. Deres hjerter var fyldt af frygt. Det bestemte deres handlinger. De gik ikke ud, som det plejede.
Det var første dag i ugen. Det var ikke, ja, det var søndag, men det var jødernes første hverdag. De ønskede ikke, at nogen skulle identificere dem med Jesus. Jeg ved ikke, hvad de har tænkt, men måske har de tænkt, at nogen kunne komme til at identificere dem med Jesus. Og nogen kunne måske få den tanke, at de sympatiserede med Jesus. Og mene, at den straf, som overgik Jesus, den også skulle overgå dem. Det er svært at vurdere, om deres frygt var realistisk. Men det er tydeligt, når vi læser det, Johannes skriver, at deres frygt var reel. De var bange. Det, at de kendte det gamle testamente og har hørt, at Messias skulle lide, og at han skulle dø, og at han skulle opstå, det ændrede ikke deres frygt. Det havde ligesom ikke magt over det. Selvom Maria var kommet, og Simon og de to andre, der havde set Jesus, så havde de ikke taget frygten væk. De var stadigvæk bange. Men netop der kom Jesus og stod midt iblandt dem. Fred vær med jer, sagde han. Og så viste han dem sine hænder og sin side. Lukas fortæller i parallelteksten, at disciplerne de rørte ved Jesus, og han spurgte, om ikke de havde noget at spise, og de gav ham et stykke stegt fisk. Det, der skete her, det er, at disciplerne de blev klar over, at det, de havde læst i det gamle testamente, det, de havde set frem til, det, de havde hørt både Jesus selv fortælle om, og de andre, der havde set Jesus efter opstandelsen, det var sandt. Jesus står lyslevende foran dem. Han er opstået. Han lever. Der skete en øjeblikkelig forandring i disciplernes situation. For der står, at de blev glade. Det er ikke tilfældigt, at der står Herren. For Jesus, der stod foran dem, viste netop ved at stå der levende med mærkerne efter at være blevet korsfæstet, at han var sejrherren. Han havde nu overvundet døden, og derfor var der ikke længere noget at frygte. At møde Jesus, som opstod, det fyldte disciplene med glæde. For de var blevet overbevist om, at det var sandt, det de havde hørt. Jesus var opstået, og han lever. Nu kan det være, at du sidder her og tænker, ja, det er meget godt. Disciplerne, de så Jesus med deres egne øjne, og de rørte ved ham med deres egne hænder. Derfor var det langt lettere for dem at tro på, at Jesus var opstået. Vi lever 2.000 år senere, og ingen af os har set Jesus eller rørt ved ham med vores egne hænder. Hvordan skal vi, der lever i dag, så kunne tro? Jeg kan godt forstå spørgsmålet, og det giver rigtig god mening. Og jeg er rigtig glad for at kunne sige, at den kristne tro ikke bygger på gamle, mystiske hændelser, der er sket et ukendt sted. Den kristne tro bygger på historisk veldokumenterede kilder. Jeg kommer ikke ind på det her, men jeg vil opfordre dig til at undersøge og gennemgå de historiske beretninger, både i Bibelen, men også i de historiske materiale udenom Bibelen. Det historiske materiale, der dokumenterer Jesu liv, død og opstandelse. Det vil ikke føre til et egentligt bevis. Meget vil afhænge af dit udgangspunkt. Hvis du på forhånd udelukker muligheden for, at Jesus kan være opstået fra graven, ja, så vil du være skeptisk til en række af de kilder, der rent faktisk fortæller om det. Men hvis du er åben for, at hvis der findes en levende Gud, så er det også muligt, at opstandelse kan finde sted. Så vil du opdage, at Jesu opstandelse er historisk veldokumenteret, og at det alene på den baggrund er overvejende sandsynligt, at det har fundet sted. Den unge fyr, jeg talte med i taxaen, han blev klar over, at han havde en tro, som styrede hans liv. Og det gjorde ham interesseret i at finde ud af, hvad jeg troede på.
at Jesus nu selv kom og stod hos disciplene som den opstandne sejrherre, overbeviste dem om, at det, der havde fyldt deres hjerter med frygt, og som havde fået dem til at holde sig inde bag lukkede døre, det var vantro. Det var vantro, fordi det ikke var tro på den levende Gud. De havde troet, at de var overladt til sig selv. De havde troet, at det var dem selv og de lukkede døre, der skulle beskytte dem mod jøderne og mod hvad jøderne kunne finde på at gøre med dem. Deres frygt blev erstattet af glæde, for de blev nu klar over, at deres frygt havde været uden grund. Jesus, der havde lidt og var blevet korsfæstet, stod nu lyslevende hos dem. Det betød, at uanset hvad jøderne eller nogen af de andre kunne finde på, så ville det aldrig kunne få magten over dem. De ville aldrig kunne få det sidste ord. At Jesus stod lyslevende hos dem, ændrede totalt deres verdensbillede. Det er årsagen til den glæde, som fyldte deres hjerter. Det er på den baggrund, Jesus siger, som faderen har udsendt mig, sender jeg også jer. Jesus kobler det, at han selv var udsendt af faderen, sammen med det, at han sender os. Jesus havde flere gange tidligere talt om sig selv som den, der er udsendt, og endnu flere gange om, at faderen er den, der sender. Nu drager Jesus en parallel til det, at han er sendt af faderen, og han sender os. Det kan kun betyde, at lige så vigtig og lige så central som faderens sendelse af Jesus er, lige så vigtig og lige så central er Jesus sendelse af os. Jesus er defineret af faderens sendelse. Jesus er den person i den treenige Gud, der er sendt til verden. Nu sender Jesus disciplene. Alle troende, alle os, der følger Jesus. Hver enkelt af os i fællesskab er vi sendt af Jesus. Det er det, der definerer os. Det er det, der bestemmer vores identitet. Vi er sendt. Vi er på mission. Ligesom Jesus er den, faderen har udsendt, sender Jesus os. Vi skal lægge mærke til, at Jesus han siger, ligesom faderen har udsendt, sender også jeg. Der er forskel på den tid, som de to udsagnsord står i. Det første, at faderen har udsendt, står i før nutid. Det drejer sig altså om en afsluttet handling. Det andet står i nutid. Her drejer det sig om en handling, der fortsætter i nutid. Altså, den er i gang. Nu er jeg ikke ekspert i græsk. Det er mange år siden, jeg har lært græsk. Men det gik op for mig her, mens jeg forberedte mig, at det, at faderen har udsendt faktisk på græsk, står i perfektum, og det betyder, at det er en afsluttet handling i fortiden. Men den har virkning ind i nutiden. Den betyder noget stadigvæk. Den er ikke bare afsluttet, men den har virkning ind i nutiden. Det betyder for det første, at alt det, Jesus blev sendt for at gøre, det er fuldført. Der mangler ikke noget. Men det betyder også, at det gælder stadigvæk. Det er virksomt i dag. Jesu død på korset er ikke kun en død, der betalte for de menneskers synder, der levede på Jesu tid. Eller for dem, der levede før Jesu tid. Jesu død og opstandelse frelser i dag. At Jesus døde dengang betyder, at Jesu død for din og min synd, os der lever i dag, gælder. At Jesus opstod og lever, var ikke kun gode nyheder for dem, der levede og mødte Jesus umiddelbart efter opstandelsen. Det er det også i dag. Jesu opstandelse betyder, at du og jeg, der lever i dag, ikke har grund til at frygte døden. For når vi tror på Jesus, så er vi gået over fra døden til livet. Døden kan ikke længere skade os. Jesus er stadig Herren, der lever.
Men det betyder også, at faderens udsendelse af Jesus stadig har virkning ind i nutiden. Altså i dag. Det, at Jesus sender os, er ikke en ny sendelse eller en ny mission, der er adskilt fra den mission, Jesus udførte. Det er stadig den samme mission. Det er stadig den samme sendelse, for Gud er missionens Gud. Guds inderste væsen er, at han vil frelse, og han sender stadigvæk for at redde. Derfor er det, at Jesus sender os som et nyt led, en ny fase i den samme mission. For Gud har ikke forandret sig. At Jesus virkelig er Herren, der har sejret, siger Jesus meget tydeligt i Matteus evangeliet. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Det er så eksklusivt, som noget kan være. Der er intet, der er undtaget. Der findes ikke nogen mere magtfuld end Jesus. Ingen, der står over ham. Hverken i himlen eller på jorden. Alle må bøje sig for ham. For ikke ret længe siden, der var vi vidne til prins Henriks død og bisættelse. Selvom der jo ikke er noget mærkeligt i det, og enhver af os kan sige det, sig selv det, så slog det mig alligevel i den forbindelse, at uanset hvor prominent et menneske end måtte være, eller hvor stor magt et menneske kan besidde, så er vi underlagt dødens vilkår. Ingen magt i den her verden kan ændre det. Vi kan ønske, at livet skulle vare længere, vi kan ville det, men vi kan ikke standse det. De sidste dage inden prins Henriks død, der kunne vi på afstand naturligvis følge med i hans sygdom og hans situation, at den blev mere og mere kritisk. Ingen kunne ændre det eller rulle det tilbage. Sådan er det naturligvis med et hvert menneskes død. Der er ingen magt her i verden, der kan besejre døden. Men det Jesus gjorde, når han sender os, det er, at han sender os med sin egen autoritet, som den, der har besejret døden. Når vi tror på Jesus, så er vi ikke på vej imod livets efterår. Så er vi på vej imod livets morgenrøde. Sådan er det at tro på Jesus. At Jesus står med sine sårmærkede hænder og side, betyder, at det at følge Jesus ultimativt kan få de samme konsekvenser, som det fik for Jesus. Det er ikke bare på det her sted i det nye testamente, at det bliver klart. Jesus talte selv om inden sin lidelse og død, at hvis nogen vil følge efter mig, skal han fornægte sig selv og dagligt tage sit kors op og følge mig. For de første kristne har det at tage sit kors op vagt uhyggelige minder om de mennesker, de havde set blive korsfæstet. At man tager sit kors op, det betyder, at så er man på vej ud til det sted, hvor man skal korsfæstes. Vi ved fra Jesu lidelseshistorie og også fra historiske beretninger i øvrigt, at det var den, der skulle korsfæstes, der selv måtte bære sit kors eller tværbjælken ud til det sted, hvor han skulle korsfæstes. Derfor, når man bar korset, så var man dømt og på vej derhen, hvor dommen skulle eksekveres. At følge Jesus, det er at sætte sig selv til side. På samme måde som Jesus satte sig selv til side. Det er det, hans sår vidner om. At det er den ultimative konsekvens, betyder ikke, at det er den, vi alle sammen kommer til at opleve. Det er ikke alle kristne, der kommer til at dø som martyrer. Der er i dag et uhyggeligt stort antal kristne i verden, der bliver forfulgt, og hver eneste af dem er en for meget. Alligevel kan det ikke komme som en overraskelse for os, at det er sådan. Det betyder ikke, at vi bare skal lade stå til, men den Herre, vi tjener, led selv og blev forfulgt og betalte den ultimative pris.
Så der er ikke grund til, at vi bliver overrasket, hvis det samme sker for dem, som følger ham. Men der ligger mere i Jesu sårmærker, end den lidelse og død, han måtte gennemgå. For selvom det var andre mennesker, der pinte ham og slog ham ihjel, så valgte han selv at være lydig. Hans liv blev ikke taget fra ham. Han gav det selv. Det er et grundprincip, der ligger i at fornægte sig selv. Tanken er jo ikke bare at udsætte sig selv for lidelse og ultimativ død til ingen nytte. Jesus gjorde det med et helt bestemt formål. Paulus skriver i indledningen til Galaterbrevet, at Jesus gav sig selv hen for vores synder, for at rive os ud af den nuværende onde verden. Og i Filipperbrevet, der skriver han, at Jesus gav afkald på det at være lige med Gud, og tog en tjeners skikkelse på at blive menneskerlig. Og lidt senere skriver han, at han blev lydig indtil døden på et kors. Der er ikke nogen, der tog Jesu liv, men han gav det selv. Derfor, når Jesus sender os, som faderen har udsendt ham, og altså sender os med sin egen autoritet, så gælder de samme principper for os, der hvor vi er sendt. For de fleste af os er vi i første omgang sendt der, hvor vi bor og hvor vi arbejder. Nogle af os kalder Gud til at flytte andre steder hen, enten her i Danmark eller internationalt. Men uanset om vi bliver boende eller flytter et andet sted hen, så er vi sendt til dem, der bor i vores nabolag, dem, der arbejder på samme arbejdsplads som os, og dem, som vi ellers jævnligt har omgang med og som vi møder. Sådan er det at være sendt af Jesus. Vi er missionærer på mission for Jesus. En nordmand, jeg var sammen med for nogle år siden, han sagde, at der findes to store unåede folkegrupper i verden. Det er vores naboer og vores arbejdskolleger. Jeg gætter på, at mange af de mennesker, der bor i jeres nabolag eller opgang, eller hvordan der nu ser ud der, hvor I bor, dem kender I måske ikke, eller har aldrig haft noget at gøre med. Jeg kender ikke jer, og jeg ved ikke, hvordan der ser ud. Men sådan er det ofte i vores kultur. Vi holder kontakt med vores familie og vores venner, og ofte er vores vennekreds de samme mennesker op igennem livet. Hvordan ville det se ud, hvis vi så os selv som sendt til de mange mennesker, som bor relativt tæt på der, hvor vi bor, men som formodentlig ikke kender Jesus? Nogle af os har måske prøvet at ringe på hos naboen, hilse over hækken, giv et 24-12 til jul, eller noget andet. Og jeg tror, der er mange, der har prøvet det. En af de ting, som Jesus gjorde meget brug af, det var at spise sammen med mennesker. Prøv en gang at læse Lukas evangeliet igennem, og læg mærke til, hvor meget Lukas skriver om, hvad der foregår over et måltid, eller har med mad at gøre. Lukas fortæller lige frem, at Jesus blev kaldt en fråser og en dranker. Efter at vi flyttede til Ishøj, så har vi inviteret nogle af vores naboer på mad. Selvom vi rigtig gerne vil fortælle dem om Jesus, så har vi ikke inviteret dem alene med det formål. Vi har gjort det, fordi vi gerne vil lære dem at kende. Fordi vi gerne vil, at de skal lære os at kende, og dermed også lære den herre at kende, som vi tjener. I stedet for, at vi hele tiden prædiker for dem, er vi overbevist om, at en bedre måde for dem at lære Jesus at kende på, er, at de lægger mærke til, hvordan vi lever, og hvordan vi prioriterer, og får lov til at stille spørgsmål og undres. Det er naturligt for os at bede en bøn, inden vi spiser, hvor vi siger, Gud tak for maden,
Tak for fællesskabet, som han sætter os ind i. Hvor han har gjort os afhængige af dem, som har produceret maden. Dem er vi jo helt afhængige af, selvom vi ikke kender dem. Og takker for, at vi kan spise den i fællesskab med gode naboer. Og så har det at spise sammen med naboerne ofte ført til gode samtaler om tro. For at lære de mennesker at kende, som bor på den stikvej, hvor vi bor på i Ishøj, vi bor i et rækkehus, der har vi det sidste års tid hver den første søndag i måneden inviteret naboerne på brunch. I Københavnerkirken, hvor vi kommer, der holder vi ikke fælles gudstjeneste den første søndag i måneden, for at vi skal have mulighed for at være kirke der, hvor vi bor. Der er 26 huse på vores vej. Det betyder, at der kunne jo komme, potentielt kunne komme rigtig mange mennesker, når vi inviterer. Og jeg tror faktisk, nej, der har ikke været nogen fra alle huse, men næsten har der været nogen fra alle de huse. Ikke på én gang, men der har været nogen. Det vi sætter på bordet er ikke overdådigt. Det er ganske enkelt, og vi har faktisk gjort det til et princip, at det skal være enkelt, for vi vil gerne kunne gøre det ofte. Jeg havde besøg af en god kristen ven og kollega fra Paris for ikke så længe siden, og da jeg fortalte om han om vores søndagsbrunch, så røg det ud af ham og sagde, Anker, you are not normal. Om jeg ikke er helt normal, det ved jeg ikke rigtigt. Men det er nok ikke helt normalt sådan at invitere hele vejen flere gange, sådan som vi har gjort. Og jeg tænker, at der faktisk er nogen, der undrer sig over, at vi gør det. Det kan godt være, at de synes, at vi er mærkelige, eller anderledes i hvert fald. Men jeg er overbevist om, at de gode nyheder om Jesus, de vandrer af relationer. Og hvis vi gerne vil have anledning til at dele vores tro på Jesus med mennesker, så må vi bygge relationer til dem. For at kunne tale evangeliet ind i andre menneskers liv, så må vi kende deres liv. Vi må kende deres glæder og deres sorger. Men det kræver jo, at vi gider være sammen med dem. Det kræver, at vi tager os tid til at være sammen med dem. Og det er ikke dem, der inviterer først. Eller hvordan ville det se ud, hvis du næste gang, du havde fødselsdag, ikke bare inviterede dem, du plejer at invitere, men også inviterede nogle af dem, du gerne ville lære bedre at kende, men som endnu ikke kender Jesus. De fleste mennesker, der kommer til tro på Jesus, de fortæller om, at de har mødt flere forskellige mennesker, der på forskellige måder har peget på Jesus for dem. Vi spejler alle sammen forskellige facetter af Jesus. Det kan godt være, at der er nogen, der kommer til tro bare ved at møde én kristen. Men jeg tænker, at hvis det nu er mig, de møder, så vil det formodentlig blive et noget ensidigt indtryk af Jesus, de får. Og sådan er det for os alle sammen. Min gode ven Manuel Vigilius, han har lært mig, at vi ikke kan være uden for vores egen komfortzone hele tiden. For vi er lidt uden for vores egen komfortzone, når vi gør sådan noget, som vi gør. Men hvis vi aldrig er uden for vores egen komfortzone, så er der noget galt. Det oplever jeg som en god tommelfingerregel. Jesus var i den grad uden for sin egen komfortzone. For vores skyld. Det kan jeg ikke være i samme grad. Men jeg kan være det en gang imellem. Den tommelfingerregel giver både plads til at være udadvendt, ekstrovert om man vil, men den giver også plads til at være mere stille og indadvendt. Vi er ikke ens og skal heller ikke være det, men det er sundt for os at lade os udfordre. Og så gør det ikke noget, hvis mennesker synes, at vi ikke er helt normale. Jeg vil gerne være lidt unormal for Jesus. Der er en ting mere i den tekst, vi har læst, som vi skal lægge mærke til. Der står, at Jesus blæste ånde i disciplene og sagde, modtag Helligånden. Jeg tror ofte, det er lidt vanskeligt for os,
helt at forstå og finde ud af, hvem er Helligånden, og hvordan virker Helligånden. Når Johannes skriver, at Jesus blæste ånde i dem, så får det mig til at tænke på 1. Mosebog, hvor der står, at Gud Herren formede mennesket af jord og blæste livsånde i hans næsebor, så mennesket blev et levende væsen. Uden Guds ånde kom der ikke liv i mennesket. Det ville have fortsat med at være livløst. På samme måde er det med det menneske, som ikke har Guds ånd, eller hvor Guds ånd ikke bor i. Det fortsætter med at være menneske, men det kan ikke forstå, hvem Gud er, og det har hverken lyst eller vilje til at ville det, som Gud vil. Jeg deltog i november i et seminar i Paris for en flok ledere i tyrkisktalende kristne fællesskaber i Frankrig. Der mødte jeg det ægtepar, som I ser på billedet her. Anita og Emre hedder de. Anita er fra Rumænien, og Emre er fra Tyrkiet. Anitas storesøster var blevet gift i Tyrkiet, og Anita var på besøg hos hende, og på den måde mødte hun Emre, der boede i nærheden. De blev gift og valgte at bosætte sig i Frankrig, fordi Anita ikke ville bo i Tyrkiet. Der bor 1 million, der taler tyrkisk i Frankrig, så det var ikke sådan helt ude i det blå, at de valgte at bo i Frankrig. Men ægteskabet blev langt fra lykkeligt. Anita var fra en ortodoks kristen baggrund, men hendes tro betød ikke meget for hende. Emre derimod, han var muslim. Og for at beskrive, hvilken slags muslim han var, så fortalte han mig, at da de to fly fløj ind i de to tårne i New York, derfor en del år siden, der holdt han en fest for sine venner. Og som Bin Laden, det var hans store idol. I tillæg til det, så var han voldsom og aggressiv, og der var en hel del vold i det hjem. Han har prøvet at få professionel hjælp, men det har ikke hjulpet. En dag havde han et syn, hvor han så Jesus stå foran sig. Han løftede ikke sit blik, og han så ikke hans ansigt, men han var ikke i tvivl om, hvem det var, der stod foran ham. Efter det tog han sin kone i hånden og opsøgte den nærmeste kirke, og der blev han ledt til tro på Jesus. Det førte til en total forandring i hans liv og i deres ægteskab. Han var fra den ene dag til den anden forandret. Han var blevet et andet menneske. Fra den ene dag til den anden var han ikke længere aggressiv og voldelig. Nu ønskede han at være sammen med Jesus og leve med ham. Nu var han på seminar for at lære, hvordan han kunne leve sammen med Jesus, for ham ville han gerne ligne. Hvis ikke det havde været, fordi jeg mødte ham sammen med hans kone, og hans kone fortalte samme historie, så tror jeg, at det havde været svært for mig at tro, at det var sandt, det han fortalte. I begyndelsen af Johannes evangeliet, der læser vi om Jesus' samtale med Nikodemus, en af jødernes ledere. Her sammenligner Jesus ånden med vinden, som vi kan høre suse, men hvor vi ikke ved, hvor den kommer fra, hvor den er på vej hen. Sådan var det med Emre og Anita. Pinsedag, da Peter skulle forklare, hvad det var, der skete, så sagde han, at Jesus var blevet ophøjet til Guds højre hånd, og at han havde udgydt Helligånden. Det er det, I både ser og hører. Jesus havde allerede inden sin død og opstandelse sagt til disciplene, at han ikke ville efterlade dem faderløse, men at han ville komme til dem. Helligånden er Jesus selv i sin opstandelseskraft. Det er Jesus, der kommer og bor i dem, der tror på ham og lever med ham. Det er Helligånden, eller vi kunne sige Jesu ånd, der i os overbeviser os om, hvem vi selv er, hvem Jesus er og hvad det er, han har gjort. Det er ham, der giver os en ny lyst og en ny vilje til at ville det, som Jesus vil. Derfor oplever vi, at de mennesker, der kommer til tro på Jesus, forandrer sig og pludselig får lyst til noget, som de ikke havde lyst til før. Det er, som om de er blevet andre mennesker. Vi er helt afhængige af, at Jesus virker ved sin ånd i mennesker, der skal tro på ham. Derfor er der heller ikke nogen bestemt
måde, vi skal fortælle om Jesus på. De eksempler, jeg nævnte fra det, som vi prøver, er ikke metoder, der virker. Der er ingen metoder, der virker. Det gør Guds ånd. Men alle vi, der tror på Jesus, har Guds ånd. Og vi er sendt af Jesus og i hans autoritet. Vi er kaldet til at sætte os selv til side, for at mennesker skal se og høre og lære den Herre at kende, som vi selv tjener. Fordi Jesus virker gennem sin ånd, er vi ikke alene. Han er med alle dage ind til verdens ende. Lad os bede.